Når du skal oprette en ny vare, skal du starte med at vælge den rette kategori. Derefter skal du skrive mærke og model i de rigtige felter. Det er vigtigt at skrive en god og uddybende beskrivelse. Hvis du ikke har en, kan du finde en guide i vejledningen i venstre side, der hjælper dig til at skrive en. Når alt er skrevet og gemt, skal du oprette varianter. Hvis din vare ikke har flere varianter, kan du nøjes med at oprette en enkelt. Hvis din vare til gengæld har mange variationer, som størrelse eller længde, kan du oprette flere varianter ad gangen, og du har mulighed for at sætte den samme pris og den samme lagerstatus på alle varianterne. På købstaden er det ikke muligt at tilføje decimaler på prisen, da det får prisen til at se større ud og derfor hæmmer salget. Når du har ordnet varianterne, skal du vælge et flot billede af din vare. Det er muligt at vælge flere billeder, men det første skal være fritlagt, så det ikke har nogen baggrund. Hvis du vælger flere billeder, skal du trække det fritlagte billede yderst til venstre, så det kommer først. Til sidst skal du aktivere varen, og så er du klar til at sælge den.